Mika og Tobias. Det er os. Velkommen i Fårup Sommerland. Tak. Mange tak. Vi skal jo en tur i Phoenix, men jeg skal faktisk kun bruge en af jer. Skal vi? Ja? Ja. Nej, Tobias, du skal. Sten, saks, papir. På nu. Vinderen skal med. Og her kommer Michael til at lægge noget spændende musik under vores sten, saks, papir. Sten, saks, papir, nu. Ja, Mika vandt. Vi kan ikke lave en intro på, altså. Kom, afsted. Mika, nej! Jeg skal på. Okay, sindssygt. Det der så er, det har jeg ikke lige fået fortalt. Nej. Men jeg har så mange spørgsmål, at vi er nødt til at tage 2 ture. Nej, det er løgn. Nej, det er rigtigt nok. Men venter du med spørgsmål, til vi går nedad? Ja. Nej. Ja. Nej! Nej, det er for vildt! Det er for vildt! Så det første spørgsmål, det er... Ja, det er det første spørgsmål! Om du... Sig det nu! Jeg kan ikke høre, hvad du siger! Jeg kan ikke høre, hvad du siger! Vil du altid helst? Vil du altid helst have en sten i skoen? Eller helst have våde strømper? Vil du helst kunne flyve eller trække vejret under vand? Flyve! Vil du helst spise en kold burger eller en kold pizza? Kold pizza! 3 ting med på en øde ø! Jasmin, Elina og Baloo. Ja, nu kender vi det. Nu ved vi, hvad vi går ind til. Ja, hej. Nu ved jeg, hvad jeg står foran. Ja, præcis. Kun vil spise kød, eller kun vil spise frugt? Kun spise kød eller kun spise frugt? Der vil jeg helst kun spise frugt. Er det rigtigt? Ja, jeg synes simpelthen, frugt er så lækkert. Nej, vi skal skynde os at stille spørgsmål. Nu går det ned. Aldrig må tage et bad, eller aldrig må børste tænder. Aldrig! Aldrig må børste tænder. Vil du have et ekstra ben, eller en ekstra arm? Jeg vil have en ekstra arm. Jeg savler! Løb en maraton, eller hvad? Eller spise en skovsnegl? Løb en maraton 100%. Vil du helst aldrig måtte høre musik igen, eller aldrig måtte se en film igen? Aldrig måtte se en film igen. Og hvad ville du gøre, hvis du kun havde en dag tilbage? Jeg tror, jeg vil have nogle penge på min firmakonto. Jeg skal ud af det her. Nej, det var da meget sjovt. Det var da meget godt.